Rune Nielsen. Rune Nielsen fight i Pokémon. Jeg tror, at jeg tænder på en pølse. Pølse, attack, attack. Go, go, Victor Krumme. Uha. Oh no, defense. Ups. Ah. Oj, kør. Hej, please. Sige. Tror du, at Pokémon Stadium 1, det gør sådan lige på sådan? Ah. Det forklarer det ikke rigtigt. Nej, nej. Hvad vil jeg gøre? Nu er det lyst. Rune. Altså, jeg tror, det gør sådan lige sådan. Nej, jeg taber filmen, mens jeg siger noget i fjol. Jeg tror, det gør sig løs og sådan, altså sådan ligesom sådan. Beaterman. Samuel Jackson. Nej, jeg må kun angribe et eller andet. Jeg kan sagtens have været det. Jeg ved. Jeg ved det. Jackson! Kid Fool Jackson! You know that the bang. Hvad så, de glemmer? Tror det gør sådan lige sådan en som sådan? Min kat har spist.